alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Kendte Blogger, hvor jeg laver sjov med diverse YouTubere. Lad os ringe aftens gæst op. Halløjse Johanne, og velkommen til Kendte Blogger. Du er aftens gæst. Kan du ikke lige informere vores følgere her i aften om, hvad du sådan oplever her for tiden? Sidste skoledagsfest i går. Undskyld, ingen gang til? Sidste skoledag. Seriøst, hvad? Sidste skoledag. Hvad? Sidste skoledag. Jeg har hørt om sidste skoledag, men tis i skoledag? Sad I sådan en flok af piger ude på toilettet og hyggede jer, ligesom piger altid gør alligevel? Så lærer de sikkert også, hvorfor piger prutter, når de tisser, ikke? Det er sgu da, fordi I ikke kan ryste ligesom os drenge, så er I nødt til at føne tør. Johanne, nu er du jo en blogger, altså du burde egentlig lære mig lidt om mode, fordi der er faktisk noget, jeg ikke helt forstår. Hvorfor er det, at der er så mange piger, der skal have store øjenvipper de her dage? Nu mener jeg også dig, Johanne. Du fortæller jo i nogle af dine videoer, at du ikke har haft en kæreste før. Det er sgu da klart, altså med de der øjenvipper der. Altså ikke fordi det gør dig mindre køn eller noget, men altså hver gang en dreng, der prøver sådan at kæmpe sig frem til dig, så skaber du jo et vindstød med hver gang du blinker. Johanne, kan jeg købe dig et Nu ved jeg godt, at det ser lidt dumt ud, at jeg står med en mobil i hånden, og Johanne ikke gør, men fuck det altså. Nu kører vi altså videoen videre. Arh, jeg kan ikke se, nu er det ved at falde over mit øje. Arh. Nu er du jo som sagt blogger, Johanne. Altså, for sjov skyld, kunne du ikke nævne et emne, du måske vil have lidt svært ved at skrive om? Kærlighed. Altså, jeg kunne sådan set godt fortælle en sjov kærlighedsrelateret hændelseshistorie. Hold kæft, det var en lang sætning, jeg fyrte af der. Seriøst, jeg kan ikke se en fucking skid med det lort her. Der var for eksempel en gang, hvor jeg havde min kæreste på besøg, hvor vi sådan rigtig nussede med hinanden, du ved, i sofaen der, og hvor jeg sådan rigtig sagde til hende, åh, jeg elsker dig. Skat, så kommer min far sådan brasende ind ad døren, du ved. Skat! Skat! Der er kraftedemarlig nogen, der kalder mig skat. Jeg bliver kun ringet op af skat. Det var alt, jeg lige havde for denne gang, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide videoen, og hvis I gjorde det, så må I meget gerne vise det ved at give videoen et like. Og subscribe også til kanalen, hvis I vil have mere af det her. Ellers tjek beskrivelsen for neden, der vil også være andre links og lier, som I kan tage kig på. Der vil også være et link til Johanne, som I kan gå ind og følge. Ha' en fortsat fantastisk dag alle sammen. Når man skal være tv-vært, så skal man jo selvfølgelig også se godt ud, og det er en runde til, at jeg aldrig selv blev tv-vært. Men at se godt ud, det har Rasmus helt styr på. Man kan for eksempel have en hårfrisyr, der ligner det fordelte hav, som Moses skabte. Man kan efterligne sit idol Justin Bieber. For helvede, Rasmus. Du skulle hellere ligne Harry Potter. Ja, sådan. Meget bedre.